Putter dem lige tilbage i glasset en gang. Ryster dåsen. Og på med dem en gang til. Fordi at lige på Lures egen hjemmeside, der sætter de den op sådan her, hvor den er helt lige. Begge dele er godkendt, og begge dele. Og så sætter han lige præcis ind i midten af den her gummidyr. Og så lader han egentlig hænge sådan her. Og det, som vi så kunne se, det først var at køre den helt op på linen. Ind igennem midten, ligesom en regnorm. Sådan der. På ramme midten hele vejen. En kilos penge, måske lidt over et kilo. Så vi har sat den her larve på. Jeg har sat to larver på, og jeg har sat den i en L-form. En åben L-form. Det vil sige, at den er ikke lukket, så vil jeg have sagt. Den står sådan der, men åben, meget vigtigt, den er åben. Så roterer den rigtig lækker vandet. Så har vi den tre kast, så er der først med. Så kom her og mærk stangen en gang, så kan du få en fornemmelse af, hvordan sådan en fløjstang den arbejder. Fordi den er lang, så føles fisken tungere. Det er ligesom, når man løfter noget i Og det giver den der dejlige fornemmelse af, at man står med en ordentlig fisk. Ja, den flygter også godt, så. Det føles godt, det er godt. Det føles stadig godt. Det kan man godt være hængt, og det er relativt lille fisk. Og alligevel så har du den her fornemmelse af, at hold da op, jeg har faktisk fanget en god fisk, ikke? Føles som 3 kilo fisk. Men det ved vi jo selv, når du skal løfte noget herude i strukken arm. Det er noget tungere, end når vi har det herinde. Og det er lidt det, vi får med de stange. Men folk er lidt sjovere og leger på laden. Det er lidt anderledes end nu, at stange. Hov, der var også fisk der, var. Så har vi de første. På Libra Lure Larva i sort. Sådan. Det var ikke så svært. Han kom til at have mig, ham der lige var her for en halv time siden. Han sagde, nu fanger du formelt ikke noget. Det var de små larver. Minder meget om honeyworms. Jeg vil måske påstå lidt frækker. De har en god størrelse. De har en lidt større størrelse. Der er lidt mere pondus i dem. Og se om jeg kan køre krogen forsigtigt tilbage igennem igen. Og så bruge dem en gang til. Det er det gode ved Libra Lures. De holder faktisk ret længe, det gør de. Det skal de have. Og det næste er, når jeg nu har dem af alligevel, så tager jeg også putter dem tilbage i dåsen, ryster dåsen, og så kommer de på en gang til. På den måde så har jeg al den lækre flavor på igen. Hvis de lugter til en Libra Lure, I har fisket med i lang tid, så prøv at lægge mærke til, at de holder duften længere, end mange af de andre gummidyr, det gør. Det er ligesom det indarbejdet i det her gummi, eller materiale, det optager bare duften bedre. Så de har nogle fordele. En af, altså, jeg vil påstå, absolut en af de bedste arven til passiv fiskeri. Og med honey, de her, hvordan jeg kalder dem honeyworms jo, men deres larve, altså, så har de fat i noget af det helt, helt rigtigt. Jeg tror, det bliver til næste år det største produkt fra dem af. Nu fisker jeg de her larve under et lille fløje og et stykke glas til at styre dybden med. Men jeg vil lige så gerne kunne fiske det efter en bombarder, for eksempel. Det, der er vigtigt for mig, det er, hvordan jeg sætter den op. Jeg vil gerne have, at de her larver, de roterer rigtig godt. Og prøv lige at filme det til jer, så I kan prøve at se. Putter dem lige tilbage i glasset en gang. Ryster dåsen. Og på med dem en gang til. Fordi at den olie, Libra bruger her, den kan et eller andet. Jeg har aldrig nogensinde haft et arv, jeg har fanget så mange fisk på passivt, som med de her Libra Lures her. Det er underligt. Det kan bare noget af den duft der. Lad os se. Så kører jeg dem på ligesom regnorm hele vejen op igennem. For at ramme midten af gummidyret så godt som muligt, så sidder den bedst på.
og ud igennem halen. Så har jeg den, så trækker jeg den lige op på linen lidt. Så den er af vejen, og den ikke generer mig her, så jeg kan se. Så er den trukket op på linen. Og så kommer den næste på. Den kører jeg så kun en tredjedel på. Og så skubber jeg den ned. Så sidder den sådan her. Kan I se det? Er det tydeligt nok? Hvis I har den her form her, så roterer den. Kan I lave det her? Efterligne det der, så får I noget der, der virkelig går godt i vandet. En anden mulighed med de der små larver, det er fisken passiv under en lille prop, eller under de der popler for eksempel. Bare have en enkelt en på. Det tror jeg også, det vil være en rigtig giftig kombination. Kom for helvede. Fisk igen. Det var også... Ja. Det går lidt hurtigt. Det er lidt hurtigt her. Jeg synes også, at min prop gik silas, fordi der er så meget vind, ikke? Så er jeg sådan lidt i lidt tvivl. Åh, ja. Det skal der da. Jeg har et dejligt blødt gumminet, så jeg ikke ødelægger min gummidyr. Så pakker vi dem her ned igen, fordi at de er simpelthen bare for effektive og for farlige herude der, i hvert fald. Det er... Kunsten ligger meget i, hvordan arven bliver sat på. Kan du få arven til at bevæge sig? Har du en arv, der er så dejligt blød for fisken, når den tager det i munden, at det føles lækkert naturligt? Duften i de her, også helt fantastisk. Vi har så mange gode... Så mange gode ting ved en Libra Lure, så fantastisk gavn. Tilbage i dåsen, så kan de fange 100 fisk mere. Men venter jeg er uheldig, at de sætter sig i nettet. Nettet kan ødelægge sådan en relativt hurtigt. Så har vi Dying Worm'en også i butikken. Og Dying Worm'en, den egner sig rigtig, rigtig godt til spotfiskeri. Og hvad det her? Det her UL-fiskeri. Sætter den på efter en tungsten. Og i det her tilfælde har jeg kroget med en lille smule bøjning. Den kan også gå igennem, ligesom de viser på Libra Lures egen hjemmeside. Der sætter den op sådan her, hvor den er helt lige. Begge dele er godkendt, og begge dele har hver sin gang. Så leg med det og eksperimenter med det. Prøver vi lige på kast med det her og se, om vi også kan fange på det også. Ja, det burde vi kunne. Du har hugget to gange jo. Nej, de er også meget forsigtige. Nej, og ved vi, at de gør det godt nok der. Under føringen, der giver stangen nogle små bitte ryg, så den spidsen den gynger. Og de der små ryg, de giver simpelthen gummidyret nogle små gyngende lækre bevægelser, ligesom sådan en ild i vandet. Men det er ikke nemt, når det blæser sådan her. Det er ikke optimalt vilkår. Nå, vi prøver lige. Prøv at skifte farve. Prøv at give 5 kast i alle retninger. Ny farve. Jamen, men på fløjestangen der her bare hugget hele tiden. Her er det ikke godt, hvad jeg har hugget, men jeg kan ikke mærke, hvis jeg har så meget lignende bu. Ja. Det er under bølgerne. Ja. Okay. Så fik det i hvert fald en chance. Jeg slås med for meget vind og for meget linebuser, jeg tager og dropper det. Og så går vi til den tredje og den sidste, den der her fatty worm, eller sådan noget i den stil.
Og den fisker vi passivt. Og så viser lige, hvordan fætter sætter den op. Se, fatty worm, det er sådan en kæmpe stor pølse her. Og jeg blev rigtig overbevist om den, dengang jeg så den i Vildested, hvordan den arbejder. Så han tager krogen, og så sætter han lige præcis ind i midten af den her gummidyr. Og så lader han egentlig hænge sådan her. Og det, som vi så kunne se, det var, at når den er i vandet, så står den egentlig sådan her med de her to spræller opad. Og når fisken kommer forbi, fordi den er så har så meget opdrift i det gummi her, så står den spræller hver gang, at der kommer en fisk forbi. Det sammen med lugten, utrolig god avn til vinterfiskeri eller passiv fiskeri. Altså, det er, jeg tror ikke, der findes en, der er bedre, en avn, der er bedre end det her til passiv fiskeri. For at så få det her til at fiske på bunden, så tager jeg bare ændre afstanden fra mit glas af op til fløjt så meget, at jeg ved, at den ligger på bunden. Så. Prøv at se, de slås om den. Ja, det, de slås simpelthen om den, det gjorde de. Tak for det nødvendigt. Der var simpelthen to, der slås om, hvem kan få den først. Du kan ikke ønske dig mere end det, vel? Nej. Så det var de tre fisk. Det er næsten det samme, som man står med popler, eller er de begynder at gå efter popler? Ja, ja, det er ikke vildt. Det kan godt lide... Det er en fantastisk gavn. Ja, det er en stor, fin en. Du skal lige hjælpe mig. Jeg skal lige have en med den. Tak. Den har smidt gummi. Den har simpelthen smidt gummi den her gang. Det sker lidt, når man sætter den sådan der. Skal jeg lige dabbe den her, eller? Har du en der? Jeg skal give den lige en ordentlig gonger. Zoom lidt den der vej, så kan det være, at det står skarpere med den linse her. Så vi tager den første og kører den helt op på linen. Ind igennem midten, ligesom en regnorm. Sådan der. Og ramme midten hele vejen. Og så trækker vi den bare på linen. Så er den godt. Se den, så er den godt op ad vejen. Og kører vi næsten en tredjedel på. En tredjedel på. Og kører den lidt opad. Og så har den her åben el her. Og den roterer så fantastisk i vandet. Så. To kast, to hug. Ja. Men det er meget farven og arven og sådan ting, så det betyder også en del. Og så kan du sætte tempoet lidt ned, så du kan se, at når du kan se, at det kommer ind efter sådan der, og den har munden åben, så giver den tiden til det, for vi skal gerne søge blanken. Den her. Kaster også okay, så vi har stærk modvind. Det kaster helt vildt godt, den her. Lean betyder meget. Er det også en af dem, I synger? Ja, det koster 139 kroner. Seriøst? Ja. Så man behøver ikke give 500 kroner for en lean, altså. Godt, ja. Den kaster fint, det er godt.